Og så lavede de bare alle mulige skøre bevægelser. Da min kæreste så det, var hun ikke særlig glad. Fordi der var en helt ny film. Og man som det en roman, hun skrev. Fra Afrika. Ja. Ja, så tror jeg selv, den er vildt. De lavede bare sådan en mærkelig bevægelse og lavede den her. Den der. Som ikke kommer nu. Lige om lidt. Og det sagde de også. Stop lige lidt. Og fortsæt. Det er alt sådan, den er vild. Sindssygt nok, mand. Og bevægelser lavede de også. Og det æbler plukkede de også ned i kur. Og så sluttede de også der skrab ned i Irland. Så har de også lige en krop pres. Knæppet lidt. Min anden. Ud af over ens sidste, altså. Men du røger. Og så kom vi kom. Og så griner de bare videre. Og det griner bare hele tiden. Og min kæreste var bare så ked af det. Så ked af det var, mand. Og jeg trøstede, jeg gav ikke snakke, men det hjælper ikke. Jeg var bare ked af det. Og det fik bare ved med at se. Og det fik bare i hoved. Jeg synes bare, det stiller sig til de andre dans igen. Og knæppe også. Nej, tak. Nej. Knipper, vi bliver dyr. Vi knipper dyr. Ja, knip, dyr. Og så har de en pause. Og min kæreste må begynde at græde igen. Og der var intet, jeg vil stille op, mand. Så frygte det til. Der var intet, jeg kunne gøre for at gøre hende glad igen, efter hun set den video. Det endte med, at min kæreste, hun løb ud i skuret, der havde sådan en mærkelig skuddrik. Der gør sådan en til små ting, eller ting, der lige passer ned i lommen, eller noget, ikke også? Og så hun derud. Og hun fandt den der skuddrik, som jeg havde, så prøvede at gemme den. Sindssygt godt, mand. Jeg prøvede at gemme den. Men hun fandt den alligevel. Og hun dræbte den. Først så skete der ikke rigtig noget, og så blev hun bare til en telefon. Og det er derfor, jeg sidder sådan her om. Det kan jeg da godt forstå. Er der nogen grund til, at mit hjerte pumper specielt hurtigt? Jeg skal hellere fætte til hvor hurtigt pumper det. Hvor er nu de hjerter er henne? Er det her? Det er ikke noget tid. Ja, hvad ved jeg. Ja, hvor er det selvfølgelig ikke følge på hatten. Kæft, du rød øjne. Hvad? Du har vildt rød øjne. Ja, det er helt nødvendigt. Kom. Vi skal nu på toilettet og få se hinanden. Hvad mener du? Ja. Velkommen til min hyvel. Det er ikke. Det har aldrig været værre, vil jeg sige. Jeg vil se på et tidspunkt også, da jeg kom hjem. Jeg havde simpelthen så